Altså, vi har jo en stor og bred ambition om, at unges liv skal være rigtig godt, for det er jo ligesom forudsætningen for resten af deres liv. Så derfor har vi jo en stærk forpligtelse i Gentofte Kommune, både politisk og i hele forvaltningen, om at det her er virkelig noget, vi skal gøre noget ved. Vi har også arbejdet meget med at definere ungepolitik og forskellige strategier sammen med de unge, og i den forbindelse lavede vi for eksempel et opgaveudvalg, hvor vi skulle kigge på, hvordan vi kunne nedbringe de unges brug af rusmidler. Og det passede jo perfekt sammen med Fælles om Ungelivet. Og den ungepolitik har vi skabt en programledelse omkring på tværs af alle forvaltningsområder og forvaltningschefer. Og vi har et netværk under. Det netværk, den måde at tænke på, det adopterede vi direkte ind i Fælles om Ungelivet. Det har været en stor styrke i Gentofte Kommune for Fælles om Ungelivet at kunne tappe ind i nogle af de eksisterende strukturer, også nogle af de eksisterende indsatser, der allerede pågik på ungeområdet, både på grundskolerne og på ungdomsuddannelserne. Så har I et netværk kørende, som I kan bruge, så tænker jeg, at det er en rigtig god idé at bruge det. Fordi så har man jo nogle processer, der allerede er på plads, og der er allerede dedikeret tid i organisationen til det, og der er accept af, at vi bruger tiden på det. Og vi har løbende de sidste år kunne have nogle rigtig gode synergier og få bragt principperne for Fælles om Ungelivet i spil med alle vores ungdomsuddannelser. Vi har årlige dialogmøder omkring data. Vi har årligt fokus på de beskyttende faktorer i forhold til unges brug af rusmidler. For det første så er det vigtigt, at man forstår metodikken i Fælles om Ungelivet og finder ud af, hvordan man bedst muligt kan bruge metodikken. Derforuden så er det rigtig vigtigt, at der er politisk ophæng. Det er rigtig vigtigt, at der er et ønske om, at vi skal arbejde med vores institutioner og med vores lokalsamfund. Og der har vi i den grad behov for forvaltningsmæssigt at have et politisk fokus med accept af, at data er vigtigt, og at det er rigtig vigtigt at skabe involvering. Det vigtigste er, at man involverer meget bredt. Altså alle dem, der er relevante i de unges liv. Det er de unge, deres forældre, det kan være skoler, institutioner, kommune, så vi får alle mulige med. Det her det er et problem, vi skal løse i fællesskab. Vi har opbygget et rigtig stærkt engagement og en stor kapacitetsopbygning, både på forvaltningsområder, i kommunen, men også ude på skoler og ungdomsuddannelser og egentlig i lokalsamfundet. Så er vi der på nuværende tidspunkt, at vi kan se, at der lokalt på vores skoler, på vores ungdomsuddannelser, er en optagethed af at deltage, og der bliver investeret tid i at skabe større indsigt. Og det er en grundforudsætning for at skabe de rigtige resultater, som vil være med til at gøre, at de unge mennesker kommer til at drikke mindre, helt holde op med at ryge forhåbentlig, slipper nikotinprodukterne, og at vi ikke kommer til at se stoffer.